Depression. Jeg har været i depression igennem. Smerten, angsten, angsten for mig selv, angsten for mit eget indre, at råbe under vand. Som ramt af depression lever du hele tiden i fortiden. Genlever alle dårligdommene og de dårlige minder, de pinlige ting. At hade sig selv, at være kritisk over for sig selv. At straffe sig selv. Her sidder jeg i fængslet, mit eget fængsel. Smerten er så stor i mit eget fængsel. Livet med depression er som livet i en dyb, kulsort brønd. Kun en lille ledestjerne lyser over væk og holder liv i en lille drøm om et liv. Det lyder måske meget simpelt, men i al den her tid, der er der også bare rigtig meget kaos. I al den her tid, der går, ens tanker ræser afsted, og man har ikke rigtig styr på hvad, og hvordan, og hvem. Hvilken vej skal jeg vælge? Mørket, slutningen, døden. En udgang på livet har været forberedt til, hvis det hele ramlede. I depression, det er lidt som om, at batterierne i remoten er stået af. Der er ikke nogen pauseknap eller stopknap. Man kan ikke spole, man kan ikke vælge kanal. Man kan kun se det, som der er tunet ind på lige nu, og ikke andet. Mens tiden bare kører forbi. Og når du er ovenpå, uden depression, lever du i fremtiden og drømmene. Meget sjældent i nuet. Du mister kontakten til dit eget smilende jeg. Men når man så ligesom kan sige, jeg er god nok, det er okay, en dag ad gangen. Og man begynder at få lidt overskud og lidt tid, så man kan huske, hvad man har brugt på. Og der kommer nye batterier i remoten til de her tanker. Ud af mig selv. Ud at finde lyset. Og træde på de lysende sten, der hjælper mig væk fra helvede. Kun en ukuelig optimisme har holdt mig i live i alle årene med stress og depression. Og ud i lyset igen, som jeg er berettiget til. Det er sådan over under vandet.